Hej, nu er det ved at være tid til, at jeg vil ønske glædelig jul, og jeg håber sådan at se jer i det nye år, så jeg håber virkelig, at I vil skynde jer, inden I går på juleferie, og gå ind i Dentalinstituttets kursuskalender og melde jer til nogle af alle de spændende kurser, vi har lige i starten af det nye år. For eksempel så allerede den 9. januar, der har vi inde på det meget, meget smukke One Hotel i København, der har vi masterclass i kofferdam med Jakob Slavinski. Og det er simpelthen til alle, der har prøvet på at lave kofferdam, og som har oplevet, at det driller. Det her det er et arbejdskursus, og man kan tage sin klinikassistent med og få 40% rabat for klinikassistenten, så man sammen får arbejdet igennem alle de der små problemer, man har med det. Så har vi parodontitis kursus med tandlæge Rikke Vedel Nielsen og tandplejer Signe Kirkelund. Og det har vi haft premiere på i Middelfart her i november måned, og det blev så godt modtaget. Alle de tandplejere, der sad der, de sagde, at de ville virkelig gerne have haft deres tandlæge med. Så prøv at komme med. Vi har det nogle dejlige steder i Charlottenlund på Skovs Hovedhotel, og vi kommer til Ny Hattenæs ved Silkeborg, og så har vi modul 2 stadigvæk i Middelfart på Mast. Det er restaurant Mast, der ligger lige nede med udsigt over Lystbådehavnen og broerne. Så kom med. Det er virkelig et nyt kursus, som er værd at deltage i som behandlerteam. Så er der bidskinner med tandlæge Peter Weiergang nede fra Bramming nede ved Sønderjylland. Og mange siger til mig, at bidskinner, det kan vi da godt i forvejen. Ja, det kan I også sagtens. Men helt ærligt, her er der et nyt bud på, hvordan I kan gøre det lettere og slippe for at sidde og tilpasse sig meget, når I afleverer bidskinnerne. Og derfor så synes jeg faktisk også, at det her kursus det er relevant både for tandlæger og tandplejere, og sågar også jeres klinikassistenter, fordi at de i mange tilfælde vil kunne hjælpe jer med mange dele af processen, når I laver bidskinner med aftryk og måske med aflevering, hvis den ikke skal slibes til. Så under alle omstændigheder, så synes jeg, det er en fordel for klinikassistenterne at vide, hvad det er, der foregår under behandlingen, da det mange gange er dem, der kommunikerer med patienterne om det før og efter. Så kom afsted hele flokken på det her kursus. Det er noget, I kan bruge til noget. Allersidst så vil jeg lige fremhæve vores ChatGPT-kurser for tandklinikker. Det er jo alt, hvad der har med administration, alt, hvad der har at gøre med kommunikation på tandklinikken, alt, hvad der har at gøre med at lave procedurer og opdateringer til hjemmesiden og Facebook-opslag osv. osv. Det er helt vildt, hvad man kan bruge ChatGPT til i sin dagligdag, og det er slet ikke svært. Jeg har haft så mange på kursus nu rundt omkring i landet, og alle har rost det i vildens sky og sagt, at det virkelig har været en øjenåbner for dem. Så jeg håber at se jer alle sammen på ChatGPT. I vil ikke fortryde det. Jeg vil give jer en tilfredshedsgaranti. Allersidst så vil jeg sige glædelig jul og godt nytår til jer alle sammen derude, og vi ses i det nye år. Hej hej.